Hej. Det går fint. Jeg har lidt tømmet, men det er okay. Hvad med dig selv? Du er okay? Du er frisk? Vi fik jo en del at drikke, ikke? Vi har 4 flasker champagne. Og alt muligt siden af. Ja, meget stiv. Dans på baren og alt muligt. Det gør vi hver gang, når vi er ude. Vi er nogle slemme tøser. Ja. Og jeg så lige en film på Kanal 5. Og så har min ankel, den der gør vildt ondt. Åh, for satan. Jeg tror, den er brækket. Ej, måske lidt overdrivelse, men jeg skal nok tjekke det i morgen, tror jeg. Til lægen. Så. Men jeg bare ringe til tak for i går. Jeg håber, du havde det godt. Ja. Nu er søstervennen. Jeg er også træt. Men for helvede. Men vi ses. Hej. Hvad fanden har du gang i? Pisse latterligt.